Det er den 15. september 2017. Klokken den er cirka 22:30, og jeg står her på et sted mellem Sydhavnen og Amager Fælled. I går var det min fødselsdag. Den blev tilbragt alene. Det er ikke fordi, at man skal have ondt af mig, eller det er noget, jeg er ked af. Det er bare et faktum. Jeg blev 36 år i går, den 14. september. Det, der er foregået i dag, det er, at jeg har været inde på det, der hedder Dugnakken. Dugnakken er et sted, hvor man kan spise gratis frokost. Det ligger inde ved Halmtorvet. Derefter så har jeg gjort det, som jeg gør stort set hver dag, nemlig vandre rundt og tænke over min situation og om, hvordan jeg kan komme ud af den her modbydelige sociale situation igen. Jeg er gået ind på Fields, eller til Fields her nu, og jeg er på vej tilbage igen til Tippen, hvor jeg skal sove. Hvis det begynder at regne, så overnatter jeg på Sydhavn station, og så sover jeg på Dugnakken i morgen. Man kan jo ikke rigtig sove der, men man kan sidde ved et bord, og så kan man sove hen over bordet. Det er planen. Når jeg dikterer de her ting, så skal man ikke have ondt af mig. Jeg gør ikke det her for at få medlidenhed. Jeg gør ikke det her for at få penge. Jeg gør udelukkende det her for at vise, hvordan det kan gå en ellers velfungerende, normal, yngre læge, som hverken ryger, drikker, tager stoffer, gør noget som helst forkert. Hvordan det kan gå vedkommende, når han bliver svigtet af sin lægeforening og af politikerne, og af den såkaldte femårsregel eller femårsfrist, jeg vender tilbage til. Til sidst, grunden til, at jeg ikke må vende tilbage til lægelivet, og det er det eneste ønske, jeg har i mit liv, det er at være læge igen. Det er det bedste, der nogensinde er sket mig, og jeg elskede det. Det eneste, der forhindrer mig i det, det er kontorchef Helle Larsen fra Sundhedsstyrelsen, som skriver, citat, du findes ikke egnet som læge, fordi du har kontaktet forskellige myndigheder og formuleret dig på forskellige måder. Citat slut. Man skulle tro, at det var løgn, det jeg lige har sagt, men som I har set på papir, så er det rigtigt. Det er et pseudo-argument, det holder ingen steder. Og hvis lægeforeningen var noget værd, så ville den også hjælpe mig med at hive Sundhedsstyrelsen i retten, fordi igen, som jeg har sagt før, jeg har aldrig skadet nogen patienter. Jeg har aldrig fejlbehandlet nogen patienter. Jeg har været en rigtig god læge. Jeg vil våge påstå, at jeg fortsat er og kan blive en rigtig dygtig læge. Nu vil jeg gå ud, og så vil jeg sove her i det her lidt kølige vejr. Og så vender jeg tilbage igen i morgen. I må sove godt. Kære kolleger, specielt dig, Helle Larsen, jeg håber, du sover varmt og trygt hjemme i dit hus. Kjeld out.